Hygge hejsa og velkommen til endnu en video her på kanalen. Den her gang, der er det første gang, jeg nogensinde optager noget med titlen Let's Play. Den her gang, der er det jo så, første gang som åbning på det her, hvor jeg har planer om, at jeg vil sidde og spille et spil et stykke tid og så optage det. Jeg ved så ikke, om det kommer en serie, som sådan, da jeg har problemer med at holde de serier. Men nu prøver jeg lige at se, hvordan det lige kommer til at gå an. Og nu det her Legend of Grimrock, et spil, jeg har haft nu i et stykke tid, som jeg ikke har fået startet endnu, som jeg først har startet nu. Så nu du så er den første serie, jeg sidder og spiller det. Det skal nok blive rigtig meget spændende at se det spil. Så jeg trykker New Game, og det er det første gang, jeg har sat og spillet det, så kan jeg jo ikke load game, og for at bevise, at jeg ikke lyver. No save game found, altså ergo. Jeg var ikke full af shit. Så New Game. Vi tager på easy. Create old school mode. Turn off auto mapping. Create characters. Check this option if you prefer to customize your. Ja, skal vi ikke bare prøve det? Apply. Nej. Han ser jo lidt skummel ud, ham der. Men hende der, hun er lækker. Det er hun der. Tror da helt klart, at vi. Nej. Vi tager ham der. Han ser så hyggelig ud. Og det er så human og fighter. Det passer nok meget godt alt det der. Fint nok. Hvorfor kan jeg så ikke starte game? Hvad mangler der? Skal jeg have 4? Ja, hvorfor ikke? Se, nej, vi skal i hvert fald have en kvinde mere. Vi skal også have en kvinde mere der. Og vi skal også have en vis mand også. Sådan der. Ja. Sådan der. New prisoner. Vi kalder ham hyggen. Sådan der. Name og. Ja, det er faktisk det hele, som det skal være der. Trades. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget. Add trades. Tough. Add trade. Healthy. Ja, så han ser ret sund ud. Og det kan man altså bare gøre med, ved du hvad? Hende der, hun ligner i hvert fald en, der i hvert fald hedder Mette. Sådan der. Og hun, ja, det tager vi bare sådan. Jeg har ikke rigtig særlig meget forstand på det. Coldblooded, sådan der. Og hende der, hun ligner i hvert fald en, der hedder. Hvad skal hun hedde? Sofie. Sådan der. Det er. Jeg tager bare. Jeg har ikke rigtig sat mig så meget ind i det. Ham der, han ligner en, der hedder. Hvad fanden skal han hedde? Han skal hedde Mugge. Sådan der, ja. Så skulle vi jo gerne være klar. Det var faktisk rimelig smart nok, at man kunne se, at gøre det der. Sådan der. Start igen. You have unspent ability points. Start the game anyway. No. Hvor filerne er de? Bingo, yep. Det kan man jo sikkert. Det kan man jo bare på alle sammen. Sådan der. Sådan der. Om hende der. Yes, det er simpelthen bare random. Sådan der. Sådan der, så skulle det i hvert fald gerne være der. Start game. You have unspent skills point. Hvor er de? Okay, på den måde. Hold da op. Ja, vi tager sgu bare sådan der. Du har da mange, hva'? Jeg har også 4, ja. Vi gør sgu bare sådan her. Hun har sgu da mange hende der. Hvorfor har hun mange flere? Det er så også ligegyldigt.
på hvad? Nå ja, det ser nok for lige på grund af de der trades der. Sådan der. Nu må jeg vel... You have unspin! Nå. Nå ja, der har... kan jeg sgu da godt se det... Nå, så har jeg lige puttet tre mere der. Sådan der. Må jeg heller lige kigge. Sådan der. Nu skulle der ikke være mere nu. Yes! Wow! Mount Grimrock. A towering spire looms above the clouds. A weathered rock that has stood tall for ages. Longer than histories of men have been written. It is a desolate place now only remembered when things need to be discharged and forgotten. Press any key. Jamen, der findes jo ikke nogen any key. Så prøver jeg bare space, den forventer de ikke. Jo, kraftigt. An airship struggles to gain altitude as it flows towards the peak. Det kan man også se det op. Sort skærm. Det er sådan noget pænt grafik. Four prisoners bound by heavy chains emerge from the ship. The count, the court accuses them of terrible treasonous deeds. But by the grace of the king, their crime shall be forgiven atop Mount Grimrock. This is Sparta. Their final trial is at hand. Flere prisoner have been received. Their pardons, bla bla bla. Ja, du kan vel selv læse. Men det er sådan nogle fantastiske, flotte billeder. Hvad sagde jeg? This is Sparta. As the plunge down the bla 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 before bla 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 bla. At base of Mount Grimlock. Tænk sig, hvis man kunne få de billeder som baggrund, de er så kanonfede. Nu må vi også starte Legend of Grimrock! Nu skal vi nok til det. Nu kan jeg bevæge musen, nu sker der noget. Ups, hvad sker der så her? Kan jeg så flytte med piltast? Ja, det kan jeg. Nå, man flytter okay sådan der. Og hvordan skal man så kunne dreje rundt? Hvordan vil den have... Nå! Okay. Ah, det er jo næsten sådan nogle af de der gamle spil, man også havde på... var det Commodore og Amiga også, hvor man også kunne flytte kasser og sådan noget. Nu er det lang tid siden, jeg har kunne læse runer, så... choose your fate. Paris is the cell. Oh yeah, whatever. Choose your fate. Jamen altså, det gør jeg sgu da også. Pick up the torch. Hvem er jeg prøve at læse? Hold da op. Ja, whatever. Er der slet ikke noget der? Nej, åbenbart ikke. Må vi lige se. De virker da ret fedt. Det må jeg indrømme. Hey, hvad er det her? Ja, hvorfor ikke? Hey, hallo! Ja, du kan godt få lov til at gå med tøjet.
Værsgo. Du kan få lov til at holde mit gamle undertøj. Nu har jeg en lille fjulæt, der simpelthen irriterer mig på mine fingre, de der små fluer. Ja, sådan der. Så kan du også slås også. Hvornår kan man slås? Nå, jeg skal jo lige huske... skal jo lige huske, at det er med Q og E, at jeg drejer med. Men altså, rent grafisk, der ser det altså ret godt ud. Må jeg indrømme. Ups, det er en eller anden trædepude. Det er, jeg tror, jeg er lidt bange for det. Nå. Ah, det har de sat mig sikre sig for. Hvordan, hvordan skal jeg så lige gøre det? Nå, de har så åbenbart tøj, dem der. Nå, skal se. Okay, du kan godt få tøj der. Ja, protection, yes. Så tager vi der. Sådan der, ja. Men spørgsmålet er så bare, hvordan jeg så efterlader en. Hey, der er jo en sten der. Ej, jeg er da godt nok smart, ja. Hvad var det her? Hey, det er noget, der skinner. En nøgle. Den kan du få lov til at holde. Det er faktisk rimelig smart. Hvorfor har jeg ikke startet det her spil op nu før? Jeg har på fornemmelsen, at jeg også skal have samlet dig op. Så kan du gøre dig nyttig. Hvorfor har jeg fornemmelsen, at jeg skal bruge nøglen der? Hvad er det så videre? Har jeg været her før? Ja, det tror jeg faktisk, jeg har. Så det, så må vi jo lige prøve. Nå, så skal jeg lige tage nøglen der. Ej, altså bare god. Så det, jeg må sgu da sige, det er da rimelig spændende. Der står der så. Loose rock. Loose rock. Ja, hvor er den lyse sten, han der? Ja, det er... Er der virkelig ikke nogen, der... Nå, den kommer også til op. Fint nok. Nå, der var det! Altså, jeg kan da virkelig godt lide selve, hvordan man styrer det, faktisk. Må jeg nok indrømme. Sådan der. Se. Er der slet ikke nogen monstre i det her spil? Jeg tror sgu bare, at jeg simpelthen bare... Det er et våben der. Det kan du godt få lov til at have. Hey! Yes. Det var da utroligt. Nå, man kan altså også kigge rundt sådan der. Kanon. Men så er spørgsmålet så også bare lige, hvordan man så skal kæmpe. Nå! Det var sgu da... Det var sgu da sejt, det der. Hold nu op! Dø dog så! Dø! Hold nu op! For meget liv har du, mand!
yes, man. Det var sgu da et ret sejt kampsystem, det der. Hey, så er der lidt tøj der. Nå, man har tasker også. Okay, fint nok. Så kan du lige så godt få sko der. Var der slet ikke noget? Der er jo en knive der. Den kan du få lov til at have. Så kan du få lov til at få et par bukser. Sådan der. Det var sgu da faktisk meget sejt. Det kan da godt være, at jeg skal have spillet det her noget mere. Ej, det bliver nok højst sandsynligt nok sværere med tiden, tror jeg. Fordi nu var det her jo rimelig nemt monster. Kommer der eddermame ind til. Altså, jeg vil da sige, at ej. Nu skal jeg bare ikke længere ind. Sådan der. At det her, det vil jeg da ønske, at jeg, havde, at jeg rent faktisk havde spillet noget før, fordi det er sgu da rimelig fedt. Det er sgu da rimelig fedt, det her. Det må jeg nok indrømme. Nej! Oh. Okay. Det var sgu da smart. Hvorfor vidste det ville ske det der? Tror jeg faktisk, at jeg skal lade den sten være. Hvorfor går jeg så derover igen, ikke? Altså. Var der noget den vej der? Der er i hvert fald en sten mere der. Hvad er så det her for? Det kan du få lov til at holde. Sådan der. Det er sgu da faktisk ret spændende det her med, hvor man går i de her labyrintlignende ting her. Hvorfor har jeg fornemmelse af, at vi har været her før? Måske skal jeg tage fakta de steder, hvor jeg har været. Men der må sgu da være et eller andet sted, hvor jeg skal bruge den der nøgle der. Er der ikke kort et eller andet sted? Nej, åbenbart ikke. Ja, det er jo så lige det, jo. Ja, det kan sgu da godt være. Synes bare lige nu, der kan jeg da ikke lige helt finde rundt. Der er et eller andet der. Hey! Prøver vi at bruge den nøgle der? Yes, man! Ej, det ser lidt rimelig grusomt ud, der. Og der har jeg på fornemmelsen, at vi skal bruge to til der.
Det tror jeg faktisk. Hvad står der så? Heal my sight. Yes. Så skal jeg helt sikkert nok have fundet noget til hans øjne. Uff, det så da ud til at være et grimt uhyre, det der. Men vi skal jo igennem. Så jeg skal have fundet nogle flere våben, fordi det her, det går sgu da ikke, at det kun er to, der kan kæmpe. Mis. Så dør det over, man. Hvor meget liv har du tilbage? Det er svampe, han har på sig, mand. Buff, den slår sig ihjel, den der. Jeg kan da godt se, at jeg skal til at have mig en smule liv, hvis det er sådan, at jeg skulle kunne nå at redde mig selv. Ej, så er det hak mig. Ah! Det kan bare ikke passe det der, mand! Seriøst! Ej, men det kunne da godt være, at jeg skulle bruge noget mere tid på det her, mand. Det skulle da kanonfedt. Fordi jeg så godt nok Angry Joe engang sidde og spille det. Eller også var det Gunshop, det kan jeg rigtig helt huske. Men jeg kunne da bare huske, at det var et spil, jeg godt kunne tænke mig at have, og så var det, at jeg så fik det. Så får man jo kraft i med klør 2 der. Jeg må lige komme tilbage igen. Og så fik jeg det faktisk i gave af en ven, og jeg har faktisk først startet det først nu her i selve det her gameplay her. Eller den her let's play her, hvis man kan sige sådan. Og der må jeg indrømme, at det er ganske udmærket faktisk. Man skal så lige blive dus bestyring med, hvordan man drejer sig. Fordi det skal man gøre på 2 taster jo. Kan du ikke dø dig, mand? Det er da seriøst træls. Ja, og jeg aner heller ikke, hvordan jeg skal helbrede min marker. Kom nu frem, din lille narhat. Fordi der er sgu da ikke... Jeg kan jo ikke gøre alverden, men det er altså kanonfed gameplay i hvert fald. Så at, det er jo et spil, der er købt på Steam, så, men der kommer jo så også snart Summer Sale, så må det ikke også, det her spil også kommer på tilbud. Så er det jo i hvert fald en kærkommen mulighed for at prøve kræfte med det her spil. Fordi det må jeg indrømme, altså det fortryder jeg da, at jeg ikke har spillet for længe siden. Nu må jeg da i hvert fald nok indrømme. Men nu gentager jeg mig nok lidt selv. Ah, yes. Altså, det der. Ja, det kan du få lov til at holde. Hvad gør den der? Den gjorde jo ikke noget. Men det kan da godt være, den gør. Der har vi et øje der. Sådan der. Og har vi mere. Nå. Ja, så var der jo egentlig ikke rigtig mere der. Og hvor skal vi så hen? Det kan sgu da ikke passe. Jeg vil sige, der har jeg i hvert fald lidt. Sådan der, ja. Så skal der jo være et øje mere. Skal det så være den her vej? Når den genererer liv.
Ah, det var da rigtig dejligt. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak, fordi at du lige har valgt at kigge med den her Let's Play. Og jeg skal også prøve at se, om det ikke ville kunne være mig muligt at lave et afsnit 2. Så at, men i hvert fald så vil jeg sige rigtig, rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med. Og på gensyn næste gang, jeg uploader en video. Hej hej!